Det her, det er Carbon Ultralight. Det er verdens letteste rollator. Hele rollatoren vejer 4,8 kilo. Det betyder, at de fleste mennesker kan løfte den her selv, og det er en stor hjælp for mange. Den har på indersiden af baghjulene, der har den 30 pedaler. Det er for, når man kommer til en kantsten, så kan man sætte foden i jorden, træde ned der, trække tilbage i håndtagene, så det er nemmere at komme over små forhindringer som kantsten og andet. Håndtagene, de peger i gå-retningen. God ting, fordi når man så kommer herind, så kommer man tættere på rollatoren, når man går med den, når man retter ryggen lidt mere. Den leveres med en lille taske ude foran, hvor man kan have sine nøgler og mobiltelefoner og den slags ting. Ellers så kan et større indkøbsnet og den slags kan sagtens tilkøbes til den her. Når den skal folde sammen rollatoren, så trækker man op i midten af sædet under den syning, der er her. Og så folder rollatoren sammen, sådan der. Og så kan man løfte den og lægge den ind bag bilen. Når man så folder den ud igen, ja, så er det jo bare sådan her. Lige tryk ned her, så man er sikker på, at den er foldet ud. Tag fat i håndtagene, og så er det bare at gå.